En kold velkomst. Episode 1. Vinteren kom tidligt til Asidur det år. Den store mand traskede gennem sneen. Hans bare overkrop var dækket af brandsår, og rygsækken på ryggen var slidt og forbrændt. Ild var en hyppig skade, når man hentede bøger i Magusnare. Siden sit ophold i fangegarnison Troldfond havde han været immun over for temperatur. Uanset hvor koldt eller varmt det blev, mærkede han kun en lille forskel. Så det var ikke kulden, der generede ham, men de irriterende snefnug og vinden, der kildede i næseborene og gjorde sikkerheden dårlig. Karm lå frosset til langs havnefronterne, og små rygende dieselbåde kæmpede med isen, mens de store fragtskibe sejlede tæt og langsomt i midterranden. Han var netop ankommet med luftskib fra Magusnare og vandrede mod skolen med en bog i rygsækken. Han havde arbejdet for Mester Dina i 4 år. Hun betalte godt, og han havde lagt til side, så han kunne gå på pension. Han var ikke ung længere, 50 år, og hærdet af de mange rejser og kampe. Kun én opgave til. Når han havde afleveret bogen, ville han tage én opgave til. Så ville han opsige deres aftale og flytte til Nyanumnur. Han ville opkøbe noget land og bygge sit eget hus, dyrke jorden og holde dyr. Og hvem ved, måske ville han finde en kone. Men det var nok for sent. Vinden slog om og blev til stiv kuling. Ved kirken stod børnene og sang vinteralmissens komme, mens præstefruen og byens ældre kvinder samlede ind til de fattige. Siden Emanuels død havde præstefruen taget dannelsen som prædikant og var blevet godkendt af det hellige bjerg til at drive pagodens kirke. Den store mand traskede direkte over pladsen og drejede ned til kvarteret med de små huse lige over for parken. Hårene på hans nøgne overkrop var frosset og stod i alle retninger som små istapper. Han så ind af de små vinduer til sovesalen. Børnene var gået i seng, og der var mørkt. Der boede stadig børn i huset, men Dina drev ikke børn hjem. Hun drev en sort skole, hvor hun optog forældreløse vanehenere og lærte dem om de sande navne. Hun var en streng lærer. Flere gange havde han set hende tæve løs på de sagesløse elever, når de ikke kunne deres navne ramme så godt nok. Det var for deres egen skyld, sagde hun, og fortalte dem tit om, hvordan magien havde reddet hendes eget liv mod forstanderinden. Men frem for alt lærte hun dem om loyalitet. Loyalitet til Dina og skolen var det vigtigste, og det lærte de nye elever hurtigt. Bodka stoppede op foran døren. Han stampede forgæves sneen af de tunge støvler og bankede på. En dreng på højst 16 år lukkede op. Bodka, råbte han højt af glæde og kastede sig om halsen på den store mand. Du må være Jonathan, lå Bodka og satte drengen ned. Du er blevet stor. Hvor længe har du været væk? 4 måneder, brummede den store mand. Men hvorfor du ikke gået i seng endnu? Det er jeg også. Jeg var bare på vej ud for at tisse, da du bankede på. Så skal jeg komme ind med dig. Er Dina på kontoret? Drengen nikkede. Hun er ikke alene. Hvem er der på besøg? Jeg ved det ikke. De ankom efter, jeg var gået i seng. De? Er der flere? Drengen nikkede igen. Jeg tror, det er en hund eller sådan noget. Den stank forfærdeligt. En hund, mumlede Bodka, og daskede drengen mod sovesalen. Sov godt. Allerede halvvejs op ad trappen kunne han lugte det. En sur stank af dårlig ånde, sved og pis. Gad vide, hvad det var for en hund, tænkte han og bankede på. Han ventede et øjeblik, så lød Dinas stemme. Kom ind, Bodka. Rummet var stadig lige så mørkt som på forstanderindens tid. Kun en enkelt gaslampe lyste op med sit grønne lys fra glasskærmen. Jeg er så glad for at se dig, udbrød Dina og rejste sig. Hun var blevet 19 og en flot pige. Det siger du altid, brummede Bodka og tog rygsækken ned fra skulderen. Det er fordi, jeg mener det, svarede Dina. Fik du bogen? Den store mand nikkede og trak en stor dierbog op af rygsækken. Hun rakte ud efter den med en grådig mine og kærtegnede den. Ondskab og magt er et, hviskede hun og lagde bogen fra sig på skrivebordet. Undskyld, hvad sagde du, brummede Bodka. Det er bare bogens navn, smilede Dina for sig selv og vendte sig mod ham. Bodka, jeg har en meget vigtig opgave til dig. Den store mand smilede. Det har du også altid, brummede han. Jeg skal nok tage den opgave. Men Dina, det bliver min sidste. Pigen trådte et skridt tilbage og så på ham. Så rystede hun på hovedet og smilede. Nej, du kan ikke bare sådan gå, når det passer dig. Du er min. Bodka havde forventet et svar i den retning og gjorde ikke en min. Det bliver min sidste opgave, Dina. Fortæl mig, hvad den går ud på.
Han kunne se raseriet i hendes øjne. Okay, sagde hun lavmældt, og satte sig på den højrykkede stol bag skrivebordet. Det taler vi om, når du kommer tilbage. Der er ikke noget at tale om. Du må vende dig til tanken. Jeg er heller ikke ung mere. Jeg kan ikke blive ved med at rende Valhall rundt efter ting til dig. Du har brug for en yngre. Dinas næsebor udede sig en smule. Det taler vi om, når vi kommer tilbage, sagde hun igen. Du har 3 dage på Hotel Scala, og så går turen til Kettelvarf. Til Kettelvarf, udbrød den store mand. Hvad og hvor i alverden er det? I de frie kommoder, svarede Dina kort. Og hvad skal jeg der? Du skal aflevere noget, og så skal du have noget med hjem i bytte. Og hvordan kommer jeg til Kettelvarf? Dina åbnede en skuffe og trak et kort over Valhall frem. Her ligger Asidur, sagde hun og pegede midt på kortet. Den hurtigste vej er med den transvaleriske jernbane til Stesia, derfra med luftskib til NGH og med jernbanen fra NGH over de olgonske vidder til Beringrad. Fra Beringrad tager du toget til Osirien, hvorfra du kan krydse grænsen til Algundur og komme til Nordenburg. Fra Nordenburg er det bare at følge hovedvejen mod nord over Olgafloden til Kettelvarf. Dina tegnede ruten med fingeren på kortet, mens hun talte. Det kommer nok til at tage et par måneder. Vodka nikkede. Okay, det skal jeg nok klare. Hvad er det, jeg skal have med? Dina så alvorligt på sin ven. Det er ikke noget, jeg kan fortælle dig. Men det er pakket ind i en stor kuffert og beskyttet af magiske tegn. Du vil ikke være i fare. Hvor stor er den kuffert, ville Vodka afgivide. Stor, svarede Dina. Nok 1 meter i bredde og dybde. Og 1,5 i højden. Men der er ramme på, så du kan bære den på ryggen. Vodka prustede. Mener du virkelig det? Hvor tung er den? 60-70 kilo. Den kan du sagtens bære. Og hvad skal jeg have med hjem? Og det er bare en bog, svarede Dina. Vodka så længe på den unge pige. Så trak han opgivende på skuldrene. Det bliver min sidste opgave, sagde han så og vendte sig for at gå. Men som han trådte hen mod døren, anede han Dina hviske til sig selv. Hvem der må forlade mig, det bestemmer jeg. Han stoppede op et øjeblik, overvejede om han skulle kommentere det, men valgte at lade være. Hvad er der stinker af? Spurgte han i stedet. Jeg havde en gæst. Det skal du ikke bekymre dig om. Farvel. Jeg henter kufferten om 3 dage. Nyd din ferie, svarede Dina uden at se op. Udenfor havde frosten taget et jerngreb i byen. Gaderne var glatte, istapper hang som drabelige hugtænder på tagrendere fra lygtepæle. Nattens sparsomme trafik var langsom, og klokken passerede 2, da Vodka Hauge endelig ankom til Hotel Scala, stampede sneen af støvlerne og børstede frosten af den bare overkrop.